Afstand fra punkt til linje. På skærmen ser du et bevis for afstand fra punkt til linje og linjen L med ligningen AX plus BY plus C lige med 0, og linjens normalvektor og punktet P0, som ligger på L. Punktet P0 er vores hjælpepunkt. Linjen L deler planen op i to halvplaner, og den positive halvplan er den, som normalvektoren peger ind på, og den negative halvplan er den anden. Hvis P lige med y, x er et punkt i koordinatsystemet, er linjens ligning ifølge dette bevis et udtryk for den her skalaprodukt normalvektor gange P0P i lige med AX plus BY plus C. Hvis man får et positivt tal, så kan man konkludere ud fra, at vinklen mellem vektorerne, normalvektoren og P0P er mindre end 90 grader, og derfor ligger det her punkt i den positive halvplan, hvis AX plus BY plus C i lige med 0. Kommer punktet P i lige med x, y til at ligge på linjen L, så er det fordi tallet er negativt, og så vil vinklen være større end 90 grader, og punktet vil ligge i negativ halvplan. Ud fra denne viden kan vi konkludere, at hvis AX plus BY plus C i lige med 0, så vil punktet P i lige med x, y ligge på linjen L. Hvis AX plus BY plus C er mindre end 0, så vil punktet P i lige med x, y ligge i den positive halvplan for linjen L. Modsat, hvis AX plus BY plus C er større end 0, så vil punktet P i lige med x, y ligge i den negative halvplan for linjen L. Hvis punktet P i lige med x, y ikke ligger på linjen L, så kan vi udregne punktets afstand til linjen. Ved den her afstand fra et punkt til en linje, mener vi den vinkelrette afstand fra punktet ned til den her linje. På vores bevis eller vores figur, der kan vi se, at afstanden mellem punktet P og linjen L kan udregnes som d i lige med P0P gange cosinus V. Det er så altså vores prikprodukt. Her er det V, som er vinklen, som vektorerne, vores normalvektor, og P0P danner. Men det her skalaprodukt, det kan skrives som normalvektor gange P0P i lige med normalvektor gange P0P gange cosinus V. Som resultat får vi d i lige med P0P gange cosinus V i lige med normalvektor gange P0P divideret med normalvektor. I koordinater kan det her skrives som vores afstand i lige med vores normalvektor gange P0P divideret med normalvektor, og det bliver så AX plus BY plus C divideret med kvadratroden af plus BN.